velkommen til denne video. I dag har vi en lidt anderledes vinkel, fordi i dag der skal jeg vise jer noget halløj. Ja. For jeg har nemlig fået nogle spørgsmål, sådan rimelig mange, om forskellige ting med, hvordan man laver det på YouTube. Altså videoer og redigering og sådan noget lignende. Så jeg tænker egentlig bare, at vi gennemgår de forskellige ting sådan en af gangen i forskellige videoer. Så ja, nu går vi det over på computeren. Og til jer, der spørger, den måde jeg filmer min computerskærm på, det er med QuickTime Player, der er på Mac-computer, når man får den. Det er ikke nogen speciel app, den er bare på den. Og jeg filmer mit ansigt med mit kamera. Så det, ja, hvis I vil have en video på det, så må I meget gerne skrive det i kommentaren. Så ja, jeg starter egentlig bare med at gå ind og tage de billeder, jeg skal bruge. Jeg plejer jo at have kameraet, så jeg tager billeder med negle. Men det gjorde jeg ikke her, fordi det er min neglerutine og ikke en neglevideo. Så jeg går egentlig bare ind på min video. Ja, og jeg skal ikke tage alt det røde, det er fordi jeg har slettet det meste af det, fordi ja, jeg skal ikke bruge det længere. Jeg starter egentlig bare med at finde det sted, jeg vil have. Jeg vil have det der sted, og så vil jeg have et screenshot af det, fordi ja, jeg skal bruge det sted. Så jeg trykker på Command Shift 4. Ja, fordi så får jeg den her lille specielle mus, og så kan jeg bare køre den op her, og så tage det der stykke. Og så tog den et billede af det. Smart. Ja. Vi ser altså lige, om der ikke er et sted, hvor jeg har zoomet lidt mere ud, så jeg ikke er så tæt på min negl. Fordi det er lidt træls, synes jeg. Og ja, by the way, den her video, den er allerede kommet ud. Så ja, den her neglerutine. Så hvis vi ser den, så er der link op i hjørnet. Så ja, det ser bedre ud herovre. Hey. Vi kan også tage det der sted. Ja, nu, sådan her. Nu gør vi, som vi plejer. Så bliver det lidt ala min neglevideos thumbnails. Så jeg tager egentlig bare de 2 screenshots, som jeg skal bruge. Og så, ja, så er det, så har jeg det, jeg skal bruge. Og så går jeg på Safari. Og så går jeg ind bare på PicMonkey. Ja. Og så trykker jeg på design. Eller før jeg trykker på design, der tager bare min mus op til design. Og så custom size. Fordi at en thumbnail skal have en speciel størrelse, for at det passer til videoen. Og jeg ved, det er 1280. Og så er det 720. Så hvis den har den størrelse, så passer den til en thumbnail. Så den laver. Og så det jeg gør, det er, at jeg trykker på den lille sommerfugl. For det er nemlig overlays, som er billeder-agtigt. Og så trykker jeg add your own fra my computer. Og så er det de 2 billeder, der ligger her, som vi skal bruge. Og man kan kun tage en af gangen, så jeg gør det lige igen. Så har vi billederne inde på papiret. Og det jeg så gør, det er, at jeg bare kigger på dem. Altså det vil give mest mening, hvis det der billede, hvor med min tommelfinger kommer ind fra den side, fordi det er den vej min hånd vender. Og så kan den anden være her. Sådan cirka. Så nu gør jeg det lidt større. Sådan så det passer med, at det kan være her. Og så kan I se, at den dækker jo den anden. Så når man trykker på den, så kommer der det her lille kontrolpanel noget frem. Og så trykker jeg på eraser. Og ja, så vælger jeg altid den største. Og så skruer jeg helt ned for, hvor sådan præcis det der-agtigt. Og så begynder jeg egentlig bare at fjerne det, der er herover. Så vi kommer helt tæt på. Så det næsten ser ud, som om at det er et billede. Sådan der. Så kan I se, så sidder det sådan sammen, uden at sidde sammen. Og så har jeg egentlig billedet. Og så skal jeg bare skrive noget henover. Og jeg bruger næsten altid gul eller lyserød. Før tiden der brugte jeg altid lyserød, eller det var faktisk pink. Og nu er jeg så begyndt at bruge gul, fordi min Titanic-video, der kunne jeg ikke bruge lyserød, fordi så kunne man ikke se det. Jeg bruger bare gul nu i stedet for. Så jeg bruger den her skrift. Så jeg tager egentlig bare og skriver min. Vi skal lige med stort. Min negle. Og så tager vi den næste, som vi så laver med den her skrifttype. Og så kan vi skrive rutine. Ja, og så kommer jeg så lige her som sådan en indskudt bemærkning sætning. Ja. Jeg siger i hvert fald noget her. Og det er, at jeg godt ved nu, at rutine er uden O. Fordi at rutine med O, det er på engelsk. Så ja. Så mange tak, Anna, fordi du fortalte mig det sådan. Ja, shoutout her også. Ja. Jeg har rettet det på den rigtige video, så ja. Bare forestil jer, at jeg skrev det rigtigt. Og så vælger jeg bare det hele og gør det gult.
Sådan der. Og så gør jeg det større. Ej, det er ikke den gul. Den gul. Sådan, så man sådan kan se det, så bliver det sådan stort i det. Så hvis vi gør sådan her. Og gør den her større også. Nu kommer der et fly. Det larmer da godt nok meget. Min neglerutine. Så prøver jeg bare på at få det sådan til at være sådan cirka midten, men ikke rigtig mærke til midten eller ej. Ja, sådan der. Og det var så egentlig det. Og så trykker jeg bare på gem. Og så kalder jeg det bare min neglerutine. Ja, og jeg går ikke rigtig op i, hvad der står af ting. Jeg gemmer den bare. Nu er det egentlig bare blevet til at jeg skal uploade den, og så sætter jeg den så et på. Så jeg vender tilbage, når jeg har gjort alt det der upload, halløjsa, udover thumbnail. Nations of the world, brought to you by Chocolate Ghost House. Customer capabilities, the Cuba map, the Bahamas, the Baco Summer. Occasion, just go so long just to edit. Den siger, jeg er dramatisk, lukker af og siger stop. Er jeg den eneste, der er hersyg over, at der ikke er nogen Phineas og Ferb-sang på dansk på Spotify? Så er jeg klar til at uploade den her video. Udover min thumbnail. For som I kan se, så er alting det er sådan, det som skal være. Når man har behandlet videoen, og den er helt klar til at blive lagt op, så får man 3 valgmuligheder til miniaturebilledet. Og miniaturebilledet, det er det billede, man vil se, når man går ind på YouTube, hvis man ser det. Det er min gamle. Ja, fantastisk. Men de her små billeder, I kan se hernede, det er miniaturbillederne. Det gælder til selv miniatyre, lille, ja, små, ja. Ja. Men vi gider ikke have dem, eller jeg vil i hvert fald ikke. Det er derfor, vi har lavet det andet billede. Så hvis man trykker på tilpasse miniaturbillede, så kan man komme ind og vælge billedet. Og vi har det liggende på skrivebordet, så vi kan gøre sådan der. Og så har vi egentlig bare vores miniaturbillede, eller thumbnail, hvad man kalder det. Og så er det det billede, der kommer til at være, når man går ind på videoen. Så ja. Og jeg ved ikke, hvordan man gør, så man kan slå det der til. Der er sådan noget, man skal gøre, før man kan gøre det. Men jeg kan ikke huske det, for jeg gjorde det for 2 år siden. Men jeg fulgte en video, som sådan beskrev, hvad man skulle gøre. Så jeg vil lægge et link til den i beskrivelsesboksen, så I kan se, hvad man gør. Fordi ellers er det hele den her video spildt, ikke også? Så det gider vi ikke. Så jeg lægger et link til den i beskrivelsesboksen, og så håber jeg egentlig bare, at I kan finde ud af det, og I har kunne bruge den her video. Og hvis I gerne vil se flere videoer af den her slags, hvor jeg sådan forklarer noget om ting-agtigt, så vil jeg meget gerne skrive ned i kommentaren, hvad I vil have. Og så kunne jeg også svare på det spørgeskema herude-agtigt, om hvilken I vil se næste gang. Men det var den her video. Jeg håber, I kunne lide den, og så ses vi egentlig bare i min næste video. Hej. Og nogle gange, når jeg husker det, tager jeg også noget neglecreme, og den er lidt svær at åbne, når man lige har taget håndcreme på. Så ja, men det lykkedes til sidst.